Vi kører den samme test, og det er på samme måde, at det, der er under, er behandlet, og det, der er over stregen, er ikke behandlet. Og denne gang er det uld. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og igen ser vi billedet, at ilden slukkes. Og så prøver vi at lave den samme test på den del, som ikke er imprægneret. Og det er stadigvæk uld, vi tester. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og vi ser billedet, at branden ikke slukkes, men fortsætter. Altså det samme billede, som vi så på det tidligere produkt.